Goddag og velkommen til My Hobby Channel. I dag vil jeg gennemgå, hvordan man laver vaser med den der spin-funktion. Men denne gang vil vi prøve at modellere efter et referencebillede. Jeg har bare været inde på Google og googlet vaser, og så har jeg gemt dem ned på min harddisk, og så vil jeg lukke dem ind. Jeg viser, hvordan jeg gør. Først så starter vi med at delete den her cube. Så går vi ind i front view og går ind under image, og så siger vi reference hernede. Så skal jeg se, om jeg kan finde, hvor jeg har gemt den. Jeg prøver lige at se. Her kan I se, jeg har sådan lidt forskelligt. Vi prøver at lave nogle stykker, sådan at vi får sådan rigtig styr på, hvordan det er, vi gør. Jeg trykker på den, som... Ja. Den her, som jeg gerne vil have. Og låter billedet ind. Den har vi så her. Den her kan vi så gå ind og hive den op her. Sådan den står på den røde linje. Det gør vi bare for en sikkerhedsskyld, eller nemhedsskyld. Nu ved jeg godt, at vi lige slettede den der cube, men den låter vi lige ind igen. Sådan der. Så har vi den. Så går vi ind i edit mode ved at trykke på tab. Og trykker L. Så er alt sammen aktiveret. Og så M for merge. Og så siger vi add center. Og så har vi sådan en lille, lille prik her, som vi så kan extrude. Og den kører vi hele vejen rundt langs konturen af den her vase. Jeg prøver at vise. Jeg trykker E for extrude. Så jeg laver bunden. Den vil vi egentlig gerne have, at der er sådan rimelig lige. Så den ikke vælter. Jeg laver den lidt low poly. Fordi det gør jeg altid. Så kører rundt her efter linjen. Her. Og extruder igen. Hver gang den ligesom drejer lidt, så sætter jeg et nyt punkt. Sådan der. Og heroppe sætter jeg lige 3 for at få en flot runding. 4 bliver det. Sådan der. Så prøver jeg at lave den samme afstand hele vejen rundt. Og hvor jeg har sat en vertex på ydersiden, sætter jeg så også en på indersiden. Personligt synes jeg, at det er rarest at bruge vertex til at modellere den her slags. Og så prøver jeg at se, om jeg kan ramme her den blå linje. Sådan der. Så går jeg ind og trykker L for at ligesom få markeret alle sammen. Og så jeg skal se, om det er Ctrl A. Alt A måske. Ja. På Alt A, så kommer der den her extrude menu op. Og så går vi bare ned og trykker på spin. Og så har den gjort det helt forkert. Undskyld, jeg prøver lige at trykke
Control-C. Det er dejligt, at jeg laver fejl. Så hvis jeg trykker 7 på min numpad, så ser jeg det oppefra. Og så hvis jeg siger Alt E og spænd, så prøver at se. Og voller, så har vi den flotteste vase her. Så her fra neden, der går vi lige ind og laver sådan en marquee og trykker M. Og så siger vi at center. Så det vil sige, at vi lige lukker hullet, hvis der er et hul. Det kan vi også gøre fra den anden side. Det er nok vigtigt, at det er fra den her side, fra bunden her. Så vi trykker M igen. Og så siger vi bare at center. Sådan der. Bum. Det var den første, der blev lavet. Så denne gang, så kan vi bare gå ind på den der empty. Det er billedet. Hvis I er i tvivl, så kan I lige trykke på den. Og så højreklikker på den, og så siger vi delete. Og så siger vi L. Og så trykker vi G, og så på X, og så sætter vi den lige herover. Så igen, så prøver vi igen at load et andet billede ind. Shift A. Og så en cube. Og så M. Og så at center. Og så har vi den her vertex her. Først skal vi lige... Nu hopper jeg lige ud i object mode ved at trykke på tab og shift A. Og så går jeg ind og lige loader et nyt referencebillede ind. Denne gang kan vi tage sådan en fin Ming-vase her. Sådan der. Og vi trykker lige G for grab og set, så vi kan få den til at være sådan nogenlunde på. Sådan der. Det var det. Godt. Så er jeg lige gået ind og fundet den her vertex her, som I kan se nu. Jeg rykker lige den her vase op igen, eller hvad det hedder. Empty'en her. Hvis jeg kan. Sådan. Okay. Og sæt. Sådan der. Og så prøver vi igen. Der. Og så går jeg ind i edit mode. Sådan der. Og igen. Den her gang. Så siger vi E. Og så er det i x-aksen. For ligesom at lave en fod her. Og så kører vi lidt op her. E. Jeg ved godt, at den er lidt uden for referencebilledet, men den har altså ikke en rund bund, for ellers ville den ikke kunne stå. Den har en... Så det her, det er noget med perspektivet, hvordan billedet er taget. Så vi prøver at trykke E, og så laver vi, så følger vi simpelthen kurven denne gang her. Den her fine, fine vase her. Og vi trykker E igen. E. E. Igen. E igen. E. Igen. Og E. Igen. E. E. Igen. E. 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 Og så igen prøver vi på at lave sådan en flot, hvad skal man sige, en flot kant her. Og vi prøver på at sætte de her vertex, sådan at
den har en konstant tykkelse. Jeg ved godt, at der er nogen, der godt kan lide at bruge den modifier, der er solid modifier. Den laver tykkelse på. Der behøver du faktisk kun at lave her. Det er udenom, men jeg synes lige så godt, man bare lige kan gøre det her manuelt. Det er faktisk ikke så meget mere arbejde, man skal lave på at gøre den her måde, som jeg gør. Så jeg er sikker på, at det nok skal virke for jer. Sådan. Yes. Og L igen. Og så 7 for at se det fra top view. Og Alt E for at komme ind i den der extrude. Og spin. Og voila. Så har jeg den. Så prøver jeg igen. Her fra oven. Lige markere. Sådan. Trykker M. Så kan vi den der. Yes. Og det samme lige for neden her. Sådan der. Og M. Så. Yes. Godt. Det var 2 vaser. Jeg tænker, at nu kan I selv downloade en masse andre, og så prøv at blive ved. Prøv at lave 10 forskellige. Det kan være tallerkener, det kan være whatever, gryder og pander. Måden er nogenlunde den samme. Så nu vil jeg lige stoppe for denne gang, og husk at subscribe, hvis I kunne lide videoen, og hvis ikke, så er det bare ærgerligt, men husk også at give den en finger op eller ned, for så ved jeg, om jeg gør noget rigtigt eller forkert. Det er ret lækkert at vide, om det er brugbart. Og skriv gerne en kommentar, jeg vil læse alle sammen. Så have en god dag. Hej så.